Så god lørdag aften. Lige en ekstra lille video. Så jeg fik spist kl. 20:06. Jeg er ikke færdig med det her. Jeg vil godt lige gøre, komme videre med det. Vi har flyttet nogle fly. Nå dertil, så klokken er 20:06, lige upload det her. Så vasket op og sådan noget. Der er flasker, jeg kunne sælge flasker. Sælge flasker i Netto næste uge. Jeg har masken lækker. Det er herregods rødkål. Køb sådan en stor bank lækkostej til 16 kroner. Sådan et halvt kilo, som pakke mørk rugbrød. Hvis der er nok penge med det, 3 kroner stykke. Så der er 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 kroner. Og den anden der, 30 der. 30 kroner, den er tom. Så det kan vi godt købe. Så jeg vil lidt videre med det der. Og lige så at min computer crasher på den tidspunkt. Nej, jeg kunne selvfølgelig købe sådan en rigtig lækker sådan gamer, sådan stationær gamer computer. Elgiganten har lige haft en til 6.000. Der var nedsat 2-3.000. Og det er også et andet sted, der hedder MM Vision. Der er lige sådan nogle stationære gamercomputer, du kan få en god en for 10.000 med 32 GB RAM og 2.000 GB SSD harddisk. Så jeg synes det er en dårlig idé at tømme den kredit. Så på den side så er jeg jo så en gamer, det er ikke kun gamer, jeg skal også bruge en skærm, jo. Men sådan en skærm kan man få for under 2.000, man kan få en god computerskærm til 2.000. Ja. Så, hvad jeg finder ud af hvad jeg gør. Nå, de er jo oppe i 14. generation, så jeg kan også købe sådan en 12. generation med 17 tommer skærm til 6.000. Fordi jeg bruger dem til at lægge og sætte tv på. Lægger en pastaskrue der.